I huset her bor Ulla og Lars Melgaard. Der er ikke kloakeret i området, så da de skulle finde en renseløsning til deres ejendom, blev de rådet til et biologisk sandfilteranlæg. Her er vi ved dækslet til pumpebrønden, som sørger for, at husholdningens spildevand kommer videre til selve sandfilteret. Ja, det var jordprøveren, der sagde, at det skulle være sandfilteranlæg. Jo. Derfor valgte vi det. Hvis der er for meget lerjord, så skal man have sandfilteranlæg. Så man kan ikke bare lade det løbe uden at lave det sandfilter. Det er da også muligt at etablere andre renseløsninger på lerjord, men Ulla og Lars Melgaards rådgivere pegede altså på sandfilteret som den bedste løsning for dem. Et sandfilteranlæg består af et tykt lag særligt sand, som spildevandet synker ned igennem fra en række fordelerrør, som ligger i overfladen af anlægget. Undervejs mod bunden bliver de forurenende stoffer i spildevandet nedbrudt af mikroorganismer. Et biologisk sandfilteranlæg er ret stort, og det kom lidt bag på Lars Melgaard. Altså jeg undrer mig over, at der skulle lave sådan et kæmpe hul. Det er alligevel 2 gange 2 gange 12 meter. Hullet med filtersandet er foret med en tæt plastikdug. Når det rensede vand når bunden, samles det i et drænrør og kan via en brønd sendes ud til dræn eller vandløb. Hos Ulla og Lars Melgaard har anlægget fungeret godt, men der var en overraskelse. Det blev altså noget dyrere, end jeg havde regnet med alt det der sand af forskellige slags og sten. Men Lars er nu godt tilfreds med løsningen. Fordelerrørene skal ganske vist spules hvert andet år, og Lars holder også løbende øje med pumpebrønden. Men anlægget fungerer, som det skal. Vi har ikke haft problemer med endnu.